minus 11:21. So turn. Sammenhold. Jeg kan ikke understrege det nok. Det er den eneste vej igennem den situation, verden er blevet bragt i. Det er sammenhold med sine allierede, ikke mindst i Europa. Så næsten ligegyldigt fra hvilken vinkel du vil spørge mig, så er min konklusion faktisk den samme. Styrk Europa, gør os så stærk som overhovedet muligt, og oprust i en fart, som næsten er svær at forstå, fordi det at afskrække i forhold til yderligere russisk aktivitet, yderligere invasion måske af andre lande, det er det allervigtigste. Når jeg siger det her med, at det ikke er ligegyldigt, hvilken fred der bliver opnået, så er det fordi, at hvis ikke Rusland ønsker fred, og det tvivler jeg meget på, at Rusland gør, for ellers havde de jo ikke startet en krig i Europa, så er det jo, hvis den bliver indgået på forkerte præmisser, altså en fredsaftale eller en våbenhvile, så kan den give Rusland muligheden for at vende tilbage.